to have done. Security, Mikhail. Så skal vi en tur i lufthavnen til Mikhail, som der sidder klar med security. Mikhail! Goddag, Mikhail. Det er Jakob fra The Voice. Goddag, goddag. Dejlig morgenfrisk, som sædvanligt lyder det til. Jo, hvorfor ikke? Hvad har morgenen budt på indtil videre? Jo, jamen, den er gået som planlagt, vil jeg sige. Og, som planlagt. Vi har fanget dem, der skulle fanges, og dem, der ikke skulle fanges, dem har vi ladet gå. Ja, selvfølgelig. Det er en reprimande. Jo, okay. Så du vælger altid lige at... Bam! Lige slå hårdt ned, selvom man ikke har noget med, at man ikke må have med. Åh, ja, men man kan godt fortælle mig, det er rigtigt, de der tager med. Det vil sige, du skal ikke tage noget andet end det her. Nej, okay. Du har et godt tip til, hvad man enten skal tage med på ferie, eller hvad man ikke skal tage med på ferie. Eller hjem, når det er, man kommer hjem igen. Hvad er dagens ferietip? Ja, altså, jeg havde en mand her i går, der kom hjem fra Peru. Mm. Og han havde taget helt peruviansk. Stamme havde han prøvet at slæbe med over sin kuffert, og det bliver selvfølgelig ikke nej at passe på den her fra. Det gider vi ikke. En stamme? Altså sådan en træstamme? Ja. Det havde han prøvet at slæbe med. Havde han fået det med ind i flyet ned fra Peru af og så til Københavns Lufthavn? Ja, det er selvfølgelig, men altså, hvis det ikke har været sådan i, så er det godt, at vi har arbejde her. Og det handler... Jeg skulle nødt til at smutte, ja. Så er der en, der prøver at lave fyrkræb på en af mine vagter, så hej. Ja, der er altid travlt i lufthavnen. Ferietips fra Security Mikhail. Vågn op med The Voice.